Hej og velkommen til elektroniktest. Vi skal her se på en CPU køler fra Thermalab eller Cooltech, som vi også sidder. Det er deres køler, den ITX 30. Ja, som man kan se på kassen her, er det ikke blandt de største køler på markedet. Den er meget lille. Men det er selvfølgelig også en køler, der er også navnet ITX 30. Det er jo en køler, der er beregnet til ITX builds. Den understøtter 1155 og 1156 socketet, så det det er ikke op på det nye chipset, altså 1150'eren, men på de to tidligere chipsets. Ja, der står om den 80 mm baser, den kører med, ja. Og den har en højde på 30 mm, altså 3 cm. Det er sikkert ikke ret højt. Lad os prøve at kigge ind i kassen her. Der er en brugsvejledning her. Desværre kun på koreansk og engelsk. Desværre ikke på dansk. Det havde været super fedt. Det er godt nok ikke meget køler, der er herinde. Det er godt nok blandt de mindste køler, jeg har set i lang tid, den her lille DSX køler her. Men fint ser den derud til, hvis man skal lave et slimbillede, altså hvor det ikke må fylde noget, der tror jeg, at det her er en super fin køler til. Det tror jeg, det er bestemt. Som I kan se her, den er godt nok tynd. Jeg er spændt på, hvordan den køler min 3570 kår. Det bliver spændende at se. Og hvor meget den larmer, fordi det er jo kun 80 mm blæser. Når den bliver presset, så kunne der forestille mig, at den larmer en del. Men kig med i testen og se, hvordan den klarer sig. Det var alt om køleren her for den her omgang. Hej igen.